IT-branchen har haft et godt år i 2007. Vi er nu over 100.000 medarbejdere. Vi har haft ikke så stor vækst, som vi plejer, men meget tyder på, at vi har en bedre indtjening, og det er jo det, som vi også skal gå efter. Det er det, der sikrer os på lang sigt. Vi har også fået mange ordre, og måske ovenikøbet så mange ordre, vi har haft svært ved at få nok ansatte. Vi har faktisk kæmpet noget for de for få mennesker, der har en IT-uddannelse, og derfor har vi været i en situation, at vi faktisk i år har måttet lave nogle initiativer, som hele branchen er enige i, at nu skal vi gøre noget helt specielt for at lokke unge IT-folk til vores erhverv. Vi bliver nødt til at skal overtale de unge. De vælger det ikke frivilligt. De bruger IT på alle mulige måder og bruger det mange timer om dagen, lige fra mobiltelefoner til internet, og de er på hele tiden. Og det, der er vores problem, det er, at vi skal prøve at overbevise dem om, at nu når de er så dygtige til at bruge det, og de er faktisk dygtigere end mange af os, der er i branchen, ja, så burde de altså også kunne leve af det. Og det er den der kamp, som vi faktisk er gået meget hårdt i gang med. Året 2007 er også det år, hvor vi har startet en række initiativer op omkring energibesparelse og CO2, mindre udslip. Vi har lavet nogle meget, meget fine aftaler med Elsparefonden om at lave en awareness-kampagne, som gør, at vi er i en situation, at vi nu begynder at annoncere og fortæller alle de her økonomifunktioner, som faktisk er indbygget i en række af vores udstyr. Og det informerer vi på tv, og det gør vi i reklamer. Det er også året, hvor vi for alvor er blevet klar over, at IT-branchen er en del af CO2-problemet, men vi er også en del af løsningen. Og derfor starter vi en række initiativer op, som har med det her sådan at gøre næste år, som sikrer, at vi er med i denne her løsning. Så vil jeg også sige, at det er året, hvor man virkelig har fået i IT-branchen etableret netværk, som gør, at også små IT-virksomheder kan få noget ud af at gå sammen med større. Vi har i de arrangementer, som IT-branchen har holdt, sørget for, at vi har fået en ganske væsentlig netværksdel mellem virksomhederne i vores medlemskreds, men også mellem folk personligt. Det er sådan, så vi har indført et arrangement, som gør, at et hvert netværksmøde, vi har i branchen, det indeholder også noget, der har med personlig udvikling at gøre, og det vil sige, at jeg tror, vi er i gang med en stor uddannelsesopgave, som gør, at vi bliver langt bedre i branchen. Det er også året, hvor vi sammen med Computer World har etableret et system, som kan finde Danmarks bedste IT-arbejdsplads. Og vi har uddelt den første pris sammen med Computer World og Berlingske Nyhedsmagasin i år, og det er så noget, som vi nu fortsætter med at gøre også næste år. Hvis jeg kigger på nogle af de hovedoverskrifter, som jeg tror, vi skal forholde os til i 2008, så er det stadigvæk det her med de unge. Og i starten af februar, der bliver der afholdt en IT-nat, hvor alle IT-virksomheder i Danmark åbner dørene en aften for gymnasieelever og studerende, hvor vi prøver at lægge os på knæ for de unge og fortæller dem med nogle af de yngste af vores nyansatte, og få dem til at fortælle, hvorfor valgte de en IT-uddannelse, hvordan er det at arbejde i en IT-virksomhed, hvad betyder det, at jeg kan gå hen og blive gravid, hvordan er løn, og alle de ting, som gør, at vi kan vise, hvor attraktiv vores branche i grunden er. Ikke nok med, at vi er en branche, som giver bedre lønninger end gennemsnit, men vi er jo også en branche, som skaber langt større mulighed for, at man kan rejse rundt omkring i verden. Det har vi ikke formået at fortælle de unge mennesker, og det er det, vi gør blandt andet ved IT-natten. Vi har også i branchen fundet nogle rollemodeller, altså friske folk, unge folk, som er veluddannede, som her i januar måned og så hen til omkring juni skal ud på alle gymnasier og alle skoler og fortælle om, hvordan det er at arbejde i IT-branchen. Rollemodeller, det er piger, det er drenge, som går ud og fortæller, hvorfor de valgte et job i IT-branchen og hvad de får ud af det. Sådan så vi altså kommer ud til alle de studerende, sådan så når de skal sætte krydset på den koordinerede tilmelding, så sætter de altså krydset på et sted, hvor der er en IT-relateret uddannelse. Vi har gjort meget ud af sammen med universiteterne også at introducere en række nye uddannelser, som er mere bløde end dem, man måske traditionelt har set.
I det de unge jo altså gerne vil ud og redde verden, og det er så også det, vores uddannelsestilbud nu bliver nødt til at afspejle. Vi kommer med en række uddannelser, blandt andet sammen med de lægevidenskabelige fakulteter, altså en kombination af IT og en lægeuddannelse, en kombination af IT og en transportuddannelse, en IT og finansiel uddannelse, IT og logistik. Altså en række, skal vi sige, nye ting, hvor man kan se IT som anvendelse, og ikke IT bare som et fag, hvor man sidder bag en skærm. I øvrigt, det der med at sidde bag en skærm og være nørd, det er ydt i vores branche. Der er ikke flere nørder tilbage, og vi har ikke flere nørdjob. Det er også året, hvor vi bliver ganske alvorlige omkring hele problemstillingen omkring CO2-udledning. Vi har nedsat et meget effektivt udvalg, som arbejder med det her, og vi er i øjeblikket i gang med at få identificeret, hvad er det for nogle virksomheder i vores medlemskreds, hvad er det for nogle virksomheder rundt omkring i verden, som kan være med til at komme med nogle løsninger, som kan være med til at få CO2-udslippet ned. Vi er den opfattelse, at IT-branchen bliver den branche, som skal være med til i størst omfang og hurtigst muligt at få reduceret CO2-udslippet. Og det kan vi gøre også til gavn for vores egen branche, i det vi jo også kan få nye opgaver, som vi ikke har kendt tidligere. Det er også året, hvor vi for alvor begynder at se, at der kommer en afsætning af de komponenter, der indgår i det digitale hjem. Vi har jo set dem i småtingsafdelingen med skærme og skal vi sige, PC'er, som kan være i hjemmet, men vi begynder at se, at det her sådan nu bliver integreret sammen. Vi deltager på udstillinger i året, og det gjorde vi jo også sidste år. Men måske den største nyhed, som jeg lige kan sige nu, det er, at allerede her i midten af januar måned, viser vi den fremtidige arbejdsplads, den fremtidige måde at arbejde, vil jeg nærmere sige på, som kan være i hjemmet, den kan være på arbejde, den kan være i fritiden, den kan være alle steder, den kan være mobil. Og det viser vi i en stor udstilling, hvor vi har samlet produkter fra hele vores medlemskreds, som så bliver vist. Det vil vi annoncere, og det bliver her i starten af januar. Det bliver også året, hvor videnskabsministeren vælger fremtidens digitale signatur, og vi hører jo også, at videnskabsministeren introducerer tanken omkring et kort, som kan bruges både til banker, til sygesikring, til rejsebevis, til kørekort, til skydekort, jeg ved ikke, alt muligt. Og det tankesæt, tror jeg, vores videnskabsminister Helge Sander vil køre hårdt frem, og det kommer også til at hænge i forlængelse af det udbud, som skal afgøres omkring, hvem bliver leverandøren, og hvad er det for en løsning, vi får omkring digital signatur. Der er ingen tvivl om, selv med IT-branchens øjne, at vi er i en situation, hvor vi nu får en digital signatur, som den vi har efterlyst igennem mange år, altså som kan bruges både når vi har med bankerne at gøre, og når vi skal ind på nogle offentlige sider hos kommunen, eller hos skattevæsenet, eller staten, og så har vi den samme indgangsvinkel. Det bliver også startskuddet til, at digitalisering i det danske samfund kommer til at løbe lige så hurtigt, som den er sket i det private erhvervsliv. Altså bankløsninger, hvor man selv betjener sig, vil også blive noget af det, vi vil se indført i det offentlige i meget større omfang end tidligere. Og meget af det skyldes, at vi får en digital signatur, som er let at have med at gøre. Jeg tror, på trods af, at jeg siger en masse ting, så skal vi også være beskedne, og ikke selvudslættende, men beskedne. Vores aktivitet og omsætning vil ikke have den samme vækst, som den har tidligere. Men det vil være en sund vækst også næste år. Jeg forventer med udgangspunkt også i et samarbejde, vi har med IDC, at væksten vil være en lille smule større, end den har været i år, og hvor den ikke har været meget, meget vanskelig. Jeg vil godt takke alle de medlemmer, som deltog i vores julekom sammen. Over 150 virksomheder deltog i vores arrangement, og det er interessant. Jeg vil også takke alle dem, som nu yder en gevaldig indsats på at få lavet en superbrancheforening, som kan være med til at videreudvikle alle vores medlemmer virksomhedsmæssigt, men også personligt. Og jeg vil godt takke alle jer, som gør, at vi faktisk i dag har en superforening, som er mange, mange gange større end alle mulige andre inden for IT-området. Og vi er nu helt enestående med de tilbud, som vi kan give.
og de takker jeg alle jer, der frivilligt lægger et eventyrligt arbejde hos os. Jeg vil afslutte med at sige godt nytår til alle vores kunder. Jeg vil sige, at vi kommer med mange spændende løsninger for IT-branchen, og så vil jeg ønske hele IT-branchen et rigtig godt nytår og rigtig, rigtig godt 2008.